Hej alle sammen. Her er altså Mr. Dobbeltolly. Mig. Så vi kan se, så er der er været ret stille inde på min kanal. Det er fordi, at jeg mangler noget at lave. Jeg har overhovedet ikke nogen idéer. Jeg er ved at løbe tør. Så hvis der er noget, at I gerne vil se jer derude, så bare skriv til mig, eller kom med en idé. Bare skriv med kommentarer hernede, hvis I gider. Så vil jeg sige, at jeg lige har lavet, eller ikke lige, men det skulle være lidt tid siden, der var jeg en del med Join No Tid 9, som er ude nu. Den findes i description, eller skal jeg gå ind på Join Tests og se den der. Og så er jeg i gang med et nyt projekt sammen med en masse andre. Det er noget, der hedder Rushing Guy. Og der kommer snart nogle episoder, og I kan følge vores channel igen hernede. Men som sagt, jeg mangler noget at lave, så hvis der er nogen af jer herude, der har en god idé til hvad jeg kan lave, smid et kommentar, eller skriv et brev, hvis I gider. Og tak fordi jeg overhovedet gider at høre på det her lort her. Men med til videre, så må jeg have det godt. Hej. Og angående vers 4,9, så er vi stadig i gang, men vi skal ligesom have redigeret den her ene episode, som vi har lavet. Men der vil snart komme noget nyt. I promise! Ses. Tak for det.